Og så det her, der har jeg altså stadig taget burkaen med. Det er jo henne på det der tollebillede, og så er der en robot, der marcherer. Man skal jo ikke glemme, at de også vil skabe dræberrobotter. Og at, det der elskende, de her terrorelskende, stadigvæk har troet. Men det følger jeg tilbage, og så til en anden udstilling for at få det med robotten.